Velkommen til Wake Up News til denne herlige lørdag morgen her. Vi vil i dag snakke om mere fisk på efterskoler. Ja, og gruppespil EM, Danmark mod Tyskland. Og selvfølgelig skal vi også have vejret. Ja, og i dag i Musikhjørnet har den kendte og verdensberømte Jos de Rico. Yes. Her på en helt almindelig efterskole i Danmark er eleverne i gang med at tilberede dagens ret. I dag består retten af frikadeller og kartofler, men det kan der meget snart blive lavet om på, hvis det står til en elev på en ganske normal efterskole på Sydfyn. Jeg vil gerne have mere fisk, fordi det smager velsmagende, og så er det sundt. Ideen får positiv opbakning fra flere elever på efterskolen, så alt i alt en strålende idé. Vi er klar. Synes du efterskoleelever skal spise mere fisk? Ja, det skal de. De skal spise meget mere fisk. Hvorfor? Jamen, det er sundt. Det er fyldt med masser af vigtige vitaminer og mineraler, så selvfølgelig skal de spise det. Synes du, der bliver spist nok fisk på den her efterskole? Jeg kunne godt tænke mig, at der bliver spist lidt mere fisk, men det er svært, fordi vi har en ordentlig flok, som ikke er fiskespiser. Men vi prøver at se det. Hvorfor skal man spise fisk? Hvorfor er det sundt? Jamen, igen, fordi der er en masse vitaminer og mineraler, som er rigtig vigtige for kroppen, at man får. Der er en masse B-vitamin, en masse jod, som man får igennem fisken. Så det er faktisk rigtig vigtigt, at man spiser det. Hvad sker der, hvis man ikke får fisk nok? Jamen, så skal du kompensere, så skal du have andre grøntsager og kød og sådan noget for at få vitaminer, som er i fisk. Tak skal du have. Ja. Det er over 20 år siden, at Danmark slog Tyskland i EM-finalen 1992. Mange danskere håber, at det i år vi gentager succesen, men i år skal vi allerede møde Tyskland i gruppespil. Vi har interviewet en tysker i Berlin, og du har en dansk fodboldfan med i studiet. Det har jeg i hvert fald. Jakob Jakobsen sidder herovre og venter på mig. En glad dansk fodboldfan, og jeg vil nu smut over til ham. Ja. Jeg sidder nu her i studiet med Jakob Jakobsen, som er dansk fodboldfan og har godt styr på det danske landshold. Hvad mener du om den pulje, som Danmark er kommet i? Og altså, det er jo en meget stærk gruppe, kan man sige, med de hold, vi nu er i gruppe med. Så det bliver meget svært at komme videre. Ja, hvad mener du blandt andet om Tyskland? Regner du med, at Danmark kan slå dem? Altså, nu skal vi jo tænke på, at Tyskland de har jo gennem en årrække udviklet hele deres ungdomsafdeling. Så den bare er blevet bedre og bedre og bedre, og nu står de her med nogle af verdens bedste spillere. Altså Thomas Müller, Neuer på mål, og Özil op foran, og alle dem der. Altså, det virker jo helt latterligt, det stærke hold, de har. Men Danmark burde have en chance for at komme op mod dem. Hvad mener du om den danske trup? Den danske trup, den har jo også udviklet sig her på det seneste. Altså, vi har jo en knivskarp Bentner, senest et meget vigtigt mål for Sønderdag i Premier League. Og så har vi jo en masse andre unge spillere. Christian Eriksen, jeg tror han kommer rigtig godt med ind den her gang, som en meget god playmaker. Og så må vi se, om det bliver Thomas Jørgensen eller Anders Lindgaard med mål. Yes, super. Mange tak skal du have. Von das Top in dem Deutschland liegt in das EM-Fußball. Ja, was denkst du? Es ist gut, es ist schlecht. Es ist gut. Okay. Fühlen Sie sich sicher in einem Sieg über Dänemark? Sicher? Schwer. Schon Dänemark immer schwer. Okay. Dänemark auch wirklich schwer. Welchen Gedanken haben Sie über die Mannschaft auf das Fußball? Ja, für Fußball? Denkst du, wir kommen sicher weiter? Oder? Nee, eigentlich nicht. Glaube ich nicht. Du glaubst nicht? Nee, glaube ich nicht. Okay, danke. Es war es. Og tak til dig, Jakob. Vi stiller nu om til Sørens Musikhjørne, hvor Jos de Rico sidder og venter. Tak skal du have. Og her i dag i Musikhjørnet har vi den verdenskendte stjerne Jos de Rico, som hitter med sangen Rios de Sol. Tell me, Jos, how are you today? I'm fine, thanks. Yes, and who inspired you to make your music? When I was a child, so little, I very much liked the music of Michael Jackson. And the fans, how did they respond to your songs? Very good. I have a lot of fans in Italy and Spain and Mexico.
and also in Scandinavia. Yeah, you got quite a lot in Denmark actually. We were on the street asking people what they thought about your music, and just check it out right here. Altså, jeg vil bare meget anbefale Royo de Sol med José de Rico. Det er rigtig dejlig, varm, kærlig, sensuel musik. Når disse kolde tider, så får man lidt at varme sig på. Både på den ene og på den andre måten. Jeg synes, han er bedre end Justin Bieber. Ja, udstrålingen hos sanger. Jeg synes, han er fantastisk. Jamen, jeg elsker hans musik. Jeg har alle hans plader, og det er fandme godt musik. Altså, han har styr på det. Justin Rico, det er bare det bedste musik, der findes på nuværende tidspunkt. Følg pladen. Jamen altså, det er jo mega fed pop, ikke? Altså, det er bare det bedste, der findes. Han kan bare alt det der pop, og han er mega gangster. Han er bare den bedste. Jeg elsker ham bare. Han er ekstremt god. Han er bedre end Justin Bieber. Jeg vil føde hans børn. Jeg scroller med på det hver dag, når jeg går i bad. Justin Rico, og jeg hører det hver eneste dag. Det er søndag og torsdag. Ja. Og jeg står med fokus. Ja. Yeah, oh, that's nice. It's always good to have positive. Yeah. We actually have some plans to write questions on Facebook for you, and we got 3 questions from some of your biggest fans in the world. And the first one is from Katrine Krohn. She wants to know, what do you think about Denmark? Oh, yeah, I like it. People are very nice, and you have not so good weather as we have in Spain, but yeah, people are nice and you have good food. And Simon Weinstrup wants to know, how's your tournée going, and when will you be playing in Denmark? My tournée is going very good, and I have a lot of fans to every concert, and I'm playing in Parken tomorrow, so yeah, we will be looking forward to that. Thank you for coming, Justin, and your two lovely dancers. Nu skal vi have vejret med. Og welcome to Wales. Det var en rigtig dejlig vejr i dag, og det var det sgu, og det blev et højt af. En rigtig god chance for sol, og det, allerede nu kan vi se, at solen skinner flere steder ude på land. Temperaturen er lige begyndt at stige, så småt, og vi er endelig lige på forår. Ja, vi får en del sol, især i de sydlige dele af landet. Og specielt på Fyn, som altid, det ser rigtig fornuftigt ud. Nogle flere steder skyer, jo længere vi ser op på svenskerne og nordmænd. Det er dog hold i dem. Der skal komme en enkelt solstreg her og der. Temperaturen vil ligge på mellem 2 og 10 grader her i middag. Det stiger også lidt. Vi kommer til forbi frokost. Og vi skal føle rigtig godt. Det skal rigtig godt. Her kommer kold luft, som kommer ind over os. Jeg føler som helt minus 5-10 grader det hele normalt. Så er der bare at tage op med varmt højvår, faktisk hele dagen, med mindre på Fyn. Jeg vil nøjes med et par underhakker, så det burde være varmt nok til hele dagen. Der er bevaret mellem 25 og 30 grader. Specielt her i eftermiddagstimer. Ingen regn, solskin flere steder, og rigtig flot ser der ude i de østlige egne, indtil Brøndby og Svendborg dukker op. Høj, der op omkring Bornholm og Skåne til gengæld, hvor vi ikke flere skyer, som vi får på eftermiddagen. Så frem til ons er ved at bruge fornøjelse her, det kommer lidt front ind. Det gør også i løbet af eftermiddagen, vi starter op af torsdagen, kan der også være lidt sluedag til bare, men efter klarer sig lidt op igen. Det er så sker, at vinden efterhånden går op i vestlig retning, betyder noget mere temperatur i dagtimer, ændrer sig noget, og vi går også helt op på her på 5-12 grader. Er det frost, det stiger, vi er også op på vældig stykke 10, fordi altså kommer op på de her 3-4 grader om natten. Ej, her er en daglig dag og på gensyn her i aften. Hace tiempo que te ando buscando. Hoy lo que te quiero yo decir. Para decirte muchas cosas. Escúchame, cosa bella. Sabes que me vuelves loco. Lo que yo siento por ti. Mami, mami. The Rigo. Tú ya sabes. Dile, que seguimos vacilando. Mami.
Okay. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Ahora sí. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Mamita loca, cosita loca.